God aften. Det her program hedder De Uaktuelle Nyheder, og hvis du har valgt kun at se ét tv-program i år, så burde du måske sælge dit fjernsyn. Anders Fogh Rasmussen sendte skjulte budskaber i sin nytårstale. Tekniske undersøgelser, som De Uaktuelle Nyheder har foretaget, afslører, at statsministeren manipulerede med seernes underbevidsthed. Flere gange i nytårstalen bliver der sagt Satan, hvis båndet afspilles baglæns. Nytårstalen handlede på overfladen om nedskæringer og skattestop. I de senere år er der ved knopskydning skudt et sandt vildnis af statslige råd og nævn og institutioner op overalt. Men igen, hvis båndet køres baglæns, afsløres der en helt anden, mere skræmmende, skjult dagsorden. Ja, så er jeg Lad os lige prøve at se det klip en gang til. Ja, så er jeg Det var i dag muligt at få en kommentar fra statsministeren, men det lykkedes at undgå det.